Hej, så er spørgehjørnen her tilbage, og i dag skulle der gerne komme to videoer, eller det gør der. Den ene kommer til at handle om vejrtrækning, det er denne her, og den næste kommer til at handle om et par støtteøvelser, der kommer til at give jer et par støtteøvelser. Og det er simpelthen fordi, at Alice har spurgt, hvordan lærer jeg at bruge min støtte bedre, og Henrik har spurgt, hvordan vil du arbejde med støtte hos utrænede sangere. Og det jeg først ville gøre, nummer et, det var simpelthen at bevidstgøre det, der allerede sker. Og simpelthen at finde ud af, om vejrtrækningen den er korrekt, eller om vi allerede skal sætte ind på noget med det. Og korrekt med korrekt menes der, at maven skal gå indad på udåndingen, det vil sige, at man puster ud og trækker vejret ind. Sådan her. Og der er nogen, som gør det modsatte, det vil sige, når de trækker vejret ind, så trækker de maven ind, og når de puster ud, så slipper de. Og det er ikke særlig hensigtsmæssigt, når vi skal synge, fordi vi vil gerne have så meget luft at synge på som overhovedet muligt. Det, der sker, når kroppen har brug for ilt, det er, at hjernen den tænker, jeg skal have ilt, og så sender den et signal ned til diafragma om at spænde sig. Og diafragma sidder som en muskel under ribbenene, den sidder fast på ribbenene, og den sidder på lungerne. Og når man puster ud, så går diafragma op, og når man trækker vejret ind, så går diafragma ned, eller rettere, diafragma går ned, og så sker der et undertryk, der gør, at luften bliver suget ind i luften i lungerne. Og det vi gerne vil, når vi synger, det er simpelthen at sørge for, at den, så meget af den luft bliver inde i lungerne så længe som muligt. Sådan, så vi kan synge længere fraser, så vi kan synge kraftigere, så vi kan synge mere stille og så videre. Det var det for denne gang. Kig med i næste video, hvor der kommer to støtteøvelser.